Velkommen til den session her, vi har i kursus 28.022 om faseligevægten. Og hvis man følger det hus normale program på diplomretning, så har man også cirka lige nu teknisk termodynamik, altså kursus 28.322. I dag så gennemgår vi altså et emne, som er meget lig med noget af det, man lærer over teknisk termodynamik, så man kan huske, hvad det er, man laver i det kursus, eller hvad man måske kommer til at lave inden for det næste. Det kan man selvfølgelig ikke huske, men altså, så har man i hvert fald en mulighed for at lave lidt krydslæring i de to kurser. Så tænk over det, når vi sidder og gennemgår de næste slides her, at der er altså en god mulighed for at lave læring, ens læring i begge kurser. Godt nok, lad os bare komme i gang. Det handler om kapitel 12 i dag, altså om faseligevægte. Og normalt så ville vi jo bruge lidt tid på, at folk skulle sidde og vågne lidt op, for at få lidt tankevirksomhed, så man ikke falder ned af stolen. Men altså, det er så lidt svært, når vi bare gennemgår et par slides her, men det man kunne gøre i stedet for, det var i virkeligheden at prøve at lave de små tankeeksperimenter selv her. Så altså, det oplagte tidspunkt ville faktisk være at stille sig selv de her fire spørgsmål. Hvorfor er det vigtigt at fokusere på faseligevægt i det hele taget? Hvor har man dem derhjemme? Hvor har man dem i industrien? Hvor finder man dem ude i naturen? Og uden at stå for meget op i en bog, så prøver jeg ligesom bare intuitivt at sige, okay, hvordan er det nu hænger sammen med de her emner her? Og det er fordi, altså, vi går i gang med et nyt emne, jo, det er separation ved hjælp af termiske ligevægte. Hvor vi tidligere jo bare set på varmevekslinger og andre emner, så er det altså et nyt emne i dag. Så jeg foreslår, at man lige trykker pause nu her, så måske skriver 2 eller 3 ting ned for hver emne, og så kan man jo reflektere lidt over, hvad jeg siger lige om lidt, når man så sætter gang i videoen igen. Godt nok. Så hvis man så har siddet og tænkt lidt over det nu, så vil sige, hvorfor er det vigtigt at fokusere på faseligevægte? Ja, det er altså, der er sådan en helt grundlæggende årsag til det. Og det er jo, som jeg også har sagt tidligere i andre præsentationer, det er, at de virksomheder, som arbejder med det her, de skal tjene nogle penge. Det handler om penge, penge, penge hele tiden. Og der skal man også huske på, at nogle af de investeringer, man foretager i industrien, det er jo altså, det er jo meget kortsigtede horisontsinvesteringer. Det vil sige, at hvis man skal lave nogle nye ting, eller hvis man skal lave ændringer, så skal det være noget, som giver profit allerede efter 1 år. Nogle enkelte virksomheder arbejder med 2, og visse få med 3. Men det skal altså være noget, som giver altså penge på kistebunden meget hurtigt. Og hvorfor fokuserer vi så på det her med faseligevægt? Jo, altså det er fordi, i virkeligheden, så står man måske med en eller anden form for produkt. Det kunne være industrien for eksempel, og det vil man gerne have forædlet højere kvalitet, altså højere koncentration kunne det være. Og der kan man altså udnytte af faseligevægten. Den kan hjælpe en til at opnå det, man gerne vil, altså at få et renere produkt, for eksempel. Så er spørgsmål nummer 2 her, faseligevægte. Hvor finder vi det derhjemme? Altså, der findes jo mange forskellige slags faseligevægte. Vi har ligevægte mellem 2 væskefaser. Det kunne være en olie og en vand, for eksempel. Det kunne være imellem en går sagtens være mellem faststof og en væske. Og det kunne også, syvende og sidste, også være imellem en eller anden form for gas og en væske. Man kunne bare prøve at tage dem en af gangen, altså en væske-væske ligevægt, som det hedder, altså en olie-vand ligevægt. Det ser man meget typisk, hvis man laver en lille salat til de gæster, man er på besøg, så en god tomatsalat med olie og vand i. Ser man jo hurtigt, hvordan det skiller. Det kunne også sagtens være en stor del af madlavningen, men har man brugt olie på en eller anden måde, Der vil det sjældent være opløst i den slags, den vand, man står med på samme tid. Og så kan man se, hvordan olien flyder ovenpå, for den har normalt en densitet, som er meget lav. En typisk densitet på måske 0,8 gram per kubik, simpelthen, hvor vand har jo 1, det ved vi alle sammen. Så olien ligger ovenpå. Så er der faseligevægt i industrien. Og der kommer de selvfølgelig de 3 ligevægte i spil, som jeg nævnte før, altså både væske-væske ligevægte
faststofvæskeligevægte og gasvæskeligevægte. Altså industrien udnytter oftest hele det her koncept omkring gasvæskeligevægte. Det er jo det, man ser i hele raffineringsbranchen. Raffineringsbranchen har jo været noget, man har brugt for olie-gas-teknologi i meget mange år, men der kommer sådan set til at ske det i fremtiden. Man kommer måske til at stå med bioolier, syntetiske brændstoffer, ved jeg, og de har brug for den samme form for kan man sige, raffinering, så man kommer til at udnytte gasvæskeligevægten. Det er fordi, at når man altså forestiller, at man varmer noget op, så sker der faktisk det, at der kommer mere af den ene af de lette komponenter af, altså de let flygtige komponenter, dem der har et lavt kogepunkt, de kommer hurtigere af, hvorimod dem, der har mere tunge, de bliver nede i væsken. Så man kan på den måde ligesom opnå, at man kan faktisk skille de lette komponenter fra de mere tunge komponenter. Man kan også godt sagtens tænke på faststofvæskeligevægte, som jeg nævnte før. Altså, når man ser derhjemme, så vil det jo være, hvis man for eksempel opløser salt i vand. Men det kunne også sagtens være i den biologiske industri, hvor at man for eksempel vil udkrystallisere et eller andet produkt. Det kunne være noget fødevare, det kunne være enzymer, det kunne være, altså der er mange, altså CP Kelco arbejder jo netop med sådan nogle fortykningsmidler, hvor de laver udfældning. Det kunne også sagtens være Novozymes, der står og skal producere et enzym, som så skal udkrystalliseres som et rent produkt. Og der skal man altså have fat i en eller anden form for ligevægt i forhold til faststof og væske. Jeg arbejder ikke så meget det her med i kurset her, det er mest møntet på gas-væske-ligevægt, altså. Men man skal dog lige være opmærksom på, at det er en ting, som eksisterer ude i virkeligheden. Fase-ligevægt i naturen, altså punkt nummer 4 her. Det er jo klart nok, den her vinter, vi lige har haft, den har selvfølgelig ikke været både så meget præg af det, men der har vi i hvert fald haft en masse væske-gas-ligevægt, ikke? Altså vi har haft en masse regn. Men det kunne også sagtens have været faststof lige vægtet, som havde spillet ind, og det kunne have været sne, som vi kunne have fået i hovedstaden for. Og det ser man jo også om vinteren, hvor at der sagtens kunne være en faststof, som dannes ude på en sø, også bedre kendt som is. Og det er også en lige vægt i sig selv. Når man ser fordampning ude i naturen, altså lige sige på en varm sommerdag, så vil man også have faselige, hvor vand bliver til skyer for eksempel. Så mange store vejrsystemer er fuldstændig styret af faseligevægten. Godt nok. Jeg tror, at den her slide, den nogenlunde summerer lidt op noget af det, som jeg lige har sagt. Men altså, i virkeligheden er en af de interessante ting, som står her, det er jo i forhold til sodavand og champagne og øl. Der har man jo bobler i dem. Der kommer selvfølgelig nogle bobler ud af dem. Vi kommer til at lave en grupperegning senere, hvor vi bruger principperne omkring bobledannelse og gasvæskeligevægt i sådan et system. Og gløgg, og der er altså myntet på, at når man varmer en gløgg op i en gryde, så forsvinder den mest flygtige komponent. Den, som måske kunne skabe lidt glæde til en god fest. Altså alkoholen, den forsvinder, fordi den er lidt flygtigere end vandet. Og blomsterne skal også vandes en gang imellem. Vandet, det er ikke, fordi det bliver ind i blomsterne, det fordamper sådan set også for blomsterne, ellers man vil kunne se, at blomsterne bliver større hele tiden. Så det er derfor, at folk er enten til at visne blomster, vi nu skal, eller også bruge skruet meget skruet på grund af vandet dem hele tiden. Så faselivet i industrien, og her har vi altså mange af de ting, jeg lige har gennemgået. Jeg tror ikke, vi kommer til at se, altså gennemgå den så meget i detalje, men jeg kan i hvert fald sige, at der er også den her mekaniske separation, behøver ikke altid, altså den øverste, vi har oppe i toppen her, behøver ikke altid være drevet af en eller anden form for termisk ligevægt. Det kunne også sagtens være, hvor man, som vi har set med sedimentationsundervisningen tidligere, at det er en eller anden form for mekanisk proces, men man fysisk tager noget fra noget andet. Godt nok. Læringsmålene for i dag. Vi skal ud i en koncept, der hedder faseloven. Vi skal kunne kigge på nogle forskellige beregnings metoder, som hedder Antoine-ligning, Raoults lov, Henrys lov og Daltons lov. Og vi kommer forbi nogle fasediagrammer, som hedder TXY-diagrammer, XY og PXY-diagrammer. Hvad søren kan det nu være? Hvis man har teknisk termodynamik, har man jo måske allerede nu en idé om, hvad det kunne være. Og vi skal forbi ligevægtsberegninger, specielt i forhold til dugpunkt- og kogepunktsberegninger. Vi kommer også forbi en beregning, der er en flashberegning i virkeligheden. Vi skal
forstå principperne omkring relativ flygtighed, bindelinjer, ikke idealitet og asymmetrier. Det er klart nok, vi skal bare kort omkring ikke idealitet. Det er jo noget, man lærer over i teknisk termologi. I det her kursus, der antager vi typisk idealitet for de fleste slags beregninger. Og så skal man selvfølgelig kunne bruge alt det her teori for at kunne beregne det, kunne lave diagrammer for at kunne beregne distillation. Jeg har typisk med tre faser at gøre ude i virkeligheden. Der er gasfaser, og der er væskefaser, og så er der så faste stoffer. Det er principielt de tre faser, der eksisterer. Men ude i virkeligheden, der er der altså også nogle, kan man sige, nogle bastardsystemer, som er en lille smule imellem alle de der. Der er for eksempel sådan en som emulsioner, for eksempel. Det er jo altså både, det er jo altså to væskefaser på samme tid, hvor man har brugt en eller anden form for sæbe, sådan så det er, at den ene er suspenderet i den anden. Stabil kan de være over lang tid, så det er ikke sådan, at de skiller i to væskefaser, som ligger oven på hinanden, men de kan faktisk blive stående. Mayonnaise er jo et rigtig godt eksempel på dem. Og der er også noget, der hedder superkritiske betingelser, det vil sige, at når man kommer op over et givet tryk og temperatur, så kan man ikke skelne gasser og væsker fra hinanden. Man kan faktisk sige, at superkritiske betingelser giver en slags gas med en meget høj densitet, det vil sige altså en gas, der minder om en væske. Man kan også snakke om, at man kan have noget, der hedder geler, det vil sige i princippet visse fluider med en ekstrem høj viskositet, hvor det er, at de måske minder mere om faste stoffer, end de reelt minder om væsker. Faseloven, den er relativt simpel. Den siger, at antallet af frihedsgrader er lige antallet af komponenter minus antallet af faser plus 2, hvor antallet af faser er pi i det her tilfælde. Det vil sige, at antallet af frihedsgrader, altså f her, det er sådan lidt mærkelig ting, men man skal jo forestille sig, at de frihedsgrader, man har i et system, som vi arbejder med her i kurset i hvert fald, det er tryk, temperatur og koncentration, der er de tre ting, man kan variere på. Det vil sige, at hvis man har 0 frihedsgrader, så kan man altså ikke variere på de der tre variable, fordi så kommer man væk fra den betingelse, man nu end har sagt. Og det er jo altså, den her sådan faselov, den beskriver i virkeligheden faseområder, overgange, kritiske punkter, tryktiske punkter osv. Der er en masse gode, vil sige, betingelser i fasediagrammer, man kan arbejde med. Så er der sådan nogle oplagte spørgsmål, som er lidt simpelt, så står her, der står, hvor mange komponenter indeholder et glas med vand og is? Og altså, hvis man forestiller sig, at man står med et glas i hånden, man har måske lige skænket en god gin og tonic op i den, og så ploppet nogle isterninger ned. Altså, man kan også bare sige, at vi tager et glas med vand, og så putter nogle isterninger i. Der, for at gøre det lidt mere simpelt, hvor mange komponenter har vi i den? Altså, systemgrænsen er selvfølgelig, hvad der er inde i glasset, så glasset i sig selv er ikke med. Men der er jo virkelig kun én komponent, og det er vand i to forskellige former, ikke? Som væske og som fast stof. Og så kunne man måske ovenikøbet argumentere for, at der ville være en gasfase eller noget. Så nu har jeg næsten allerede røbet, hvad svaret til spørgsmål 2 var. Hvor mange faser er der i glasset? Altså, der var én komponent, men to, kan man sige, hvis man havde puttet låg på det der glas der, og hvis man havde varmet det højt nok op, så ville man også kunne se, at der kunne danse en gasfase, fordi at det begynder at koge, og så til sidst har skabt, kan man sige, plads til noget gas. Det her er et fasediagram på vand. Det går fra meget lavt tryk til op til ca. 220 atmosfære her. Det skal ligge herude til højre. Og så er det temperaturområdet, kan man se her, for lav temperatur op til 374 grader, så det er op til de kritiske betingelser. Og der er en rigtig god idé at have en fornemmelse af, jamen, hvad er frihedsgraderne, når man er i sådan et diagram som det her. Altså, hvor er det for eksempel, at vi har antallet af frihedsgrader, der er lige med 0? Og hvis man altså kigger på ligningen her, så det hedder altså f er lige med c minus pi plus 2, og hvis man f lige med 0,
Og antallet af komponenter i det her tilfælde er det jo en mand, det vil sige en. Så kan man nok hurtigt regne ud, at så må antallet af faser, der skal være til stede på samme tid, hvor f er lig med 0, altså så bliver pi lig med 3. Og hvor er det i det her diagram, man har tre faser på samme tid? Og så kan man altså fortsætte det der, hvor det er, at der er tre flader, der møder hinanden på samme tid. Og det er meget tydeligt jo, at det er i trippelpunktet, ikke? Så man kan se, hvordan der er is til stede i det punkt der. Der er væske til stede i det punkt, og der er sådan set også, der er også gas til stede i det punkt. Det næste oplagt spørgsmål er så, jamen, hvor er f lig med 1? Og 1, det betyder jo, at man har 1 frihedsgrad. Vi kunne bare prøve at tage ligningen igen herovre, det vil sige, at antallet af faser skal være lig med 2. Og hvor er det, at antallet af faser er lig med 2 i det her tilfælde? Det vil typisk være på linjerne selvfølgelig. Det vil sige, her har vi jo ligevægtskurven imellem gas og væske, og her har vi ligevægtskurven imellem faststof og væske. Og hernede, der er der en sublimeringskurve, altså ligevægt mellem gas og faststof. Og det vil sige, når f er lige med 1, så bevæger man sig på kurven. Og hvad betyder det, at f er lige med 1? Jo, hvis man vælger en temperatur, og man så skal ligge på den kurve der, så er alt andet givet, fordi den frihedsgrad, man har taget i brug, er jo så temperaturen. Det vil sige, at alt andet er defineret ved, at man ligger på den linje der. Det vil sige, at man kan lave en beregning, som siger, at man ligger på den linje der. Hvis man så med det sidste spørgsmål står hernede på bunden, at hvor f så er lige med 2? Jo, der er jo så kun én fase til stede på samme tid, og det er jo altså på alle fladerne. Man kunne forestille sig den mørkeblå her. Det kunne være den lyseblå eller den grå hernede. Og der kan man altså have to frihedsgrader på samme tid, det vil sige, at man kan i virkeligheden vælge en temperatur og et tryk, og så på den måde bevæge sig rundt i det faseområde der. Det system, vi bruger mest i det her kurs, er selvfølgelig der, hvor det er, man kigger på to faser afsted på samme tid, altså det kunne være en gas og en væske. Oftest så bevæger vi os på den her linje her, i den ene eller den anden måde. Og det er også derfor, vi har den her slide, som viser den linje. Og den kan beskrives ved hjælp af Antoine-ligningen. Så Antoine-ligningen, den siger ikke noget om alt det andet i diagrammet. Den siger ikke noget om is. Den siger ikke noget om sublimering. Den siger noget om, hvad er damptrykket af væsken ved en eller anden temperatur. Og det her, det er bare en simpel korrelation, hvor står A minus E divideret med T plus C, hvor temperaturen er i grader Celsius og noget i kilopascal. Man skal virkelig passe på, fordi nogle gange så ser man den her ligning, hvor det er, at den ikke giver temperaturen i grader, eller den ikke er temperaturen i grader Celsius. Og nogle gange er det heller ikke trykket i kilopascal, så er det nogle helt andre enheder. Men de tre konstanter, A, B og C, som man ser i ligningen her, de er jo nogle, man slår op i en tabel. Og der har vi en tabel, som vi kommer til at kigge på lidt senere. Hvor man så bare kan bruge de tal, og så kan man altså regne det her tryk ud af den rene komponent ved en eller anden temperatur. Ja, man kunne også gøre det den anden vej rundt, man kunne også godt kende trykket. Så kunne man regne ud, det bliver så lidt mere svært her, for der er ikke nogen eksplicit ligning for det lige her i hvert fald. Men så kunne man så regne ud, hvad temperaturen vil være ved det givne tryk. Godt nok. Der er fire ligninger, vi skal huske her i kurset for ligevægte. Der er Raoults lov, Antoine-ligningen, der er Henrys lov, og så er der Daltons lov. Men det er lige før, man skal måske starte lidt bagfra. Daltons lov er ret simpel. Den siger bare, at totaltrykket stort P er lig med summen over alle partialtryk. Den er altså generelt en venlig ligning. Og man kan også sagtens lave en anden definition, hvor man siger, okay, hvis man arbejder med solventer, det oplever vi meget tit i det her kursus, så skal man prøve at regne ud, okay, hvad er partialtrykket, altså lille pi her, af en eller anden, det kunne være etanol eller metanol, eller ja, det kunne også godt være vand, så skal det altså være molfraktionen ganget med den her p0, det vil altså sige renkomponenttrykket. Altså det vil sige, at man bruger en egenskab for den rene solvent for at regne ud, hvad kunne der for eksempel være i en blanding.
den her P0-værdi, det er jo også bare en 2N-ligning, som vi ser hernede. Det vil sige, man skal bare kende de her tre konstanter, så kan man regne P0 ud ved en eller anden given temperatur. Og det er så lidt mere kompliceret ligning, som vi har sidst. Det er altså Henrys lov. Jeg antager, at vi godt ved, hvad en 2N-ligning er lige nu. Men Henrys lov bruges ofte på altså komponenterne er meget lidt opløselige noget andet. Altså, det vil sige, det kunne være for eksempel gasser i vand, altså nitrogens opløselighed i vand, CO2's opløselighed i vand, ilts opløselighed i vand. Bruger man en ligning, og hvis man sammenligner Raoults lov og Henrys lov, så ser man jo, at de ligner meget hinanden. Altså der står x gange med en eller anden funktion, som er en funktion af temperaturen, og det kan man se, de begge to er. Men forskellen er, at man siger, så Henrys konstant er altså defineret på en lidt anden måde. Og ikke helt ligesom ensklingende med Raoults lov. Det er mere bare et tal, en konstant, som siger, okay, når man har en eller anden given x-værdi, så får man et partialtryk. Man kan også sagt, at det ser man både Raoults lov og Henrys lov, der er sådan en definition for, hvordan partialtrykket også kan regnes ud. Det er altså molfraktionen y gange med totaltrykket, og det er altså også en linje, man har brug for at anvende en gang imellem. Og der kunne vi så lige bruge yderligere 5 minutter og så spørge os selv, og der er altså en god idé, når man så sidder og tænker lidt over det her, lige trykke pause, men altså hvad er Raoult, altså hvad er det man anvender Raoults lov til, hvad anvender Henrys lov til, hvad bruger man Daltons ligning til, og hvad bruger man N2N ligning til? Og det kommer jeg altså ikke til at gentage nu, for det har jeg jo lige sagt, men normalt så har vi den her lille sjove leg, fordi at folk nogle gange har en tendens til en lille smule glemme, hvad der var, jeg lige sagde på den tidligere slide, men der kunne man jo også lige så hoppe 2 minutter tilbage igen, og så høre, hvad jeg sagde, og så blive inspireret af det, og så måske så sige, okay, er det faktisk muligt for mig selv at forklare, hvad det er, Raoults lov bruges til? Er det muligt for mig selv at forklare, hvad er det, N2N-ligning bruges til? Jeg foreslår, at jeg trykker pause nu, og så lige prøver at sætte sig ned og reflektere over de her 4 spørgsmål. Godt, så det har vi altså gjort nu. Det er bare at hoppe videre, den her slide, den summerer i virkeligheden, hvad anvendelserne er. Så den her, den er jo meget god og lækker at kunne bruge, den her slide. Anvendelse, solvens, stamtryk, anvendelse, gasopløselighed, anvendelse, kogepunkter, temperatur, dugpunkter af rene væsker. Og hernede har vi, man siger, Daltons lov, som siger noget omkring, hvad er gassammensætningen af en eller anden system, når man først har regnet væsken, for eksempel. Godt. Vi arbejder med forskellige diagrammer her i kurset. Her er givet 2 forskellige. Et txy-diagram til venstre og et xy-diagram til højre. Så de 2 kurver viser i virkeligheden er, den ene af dem er en kogepunktskurve, det er den, vi ser den grønne herovre på txy-diagrammet, og den anden er en dugpunktskurve, det er den blå. Og man skal forestille sig, hvis man for eksempel har et eller andet, en blanding af, i det her tilfælde er det altså metanol og vand, vi har med at gøre. Det er en bar, som man også ser ved diagrammet, at det kunne være, det er 30% herovre, så varmer man op, varmer til 70 grader, 75 grader, der er altså ikke noget gas endnu. På et tidspunkt, når man så kommer herop til 80 grader, så begynder det så at koge, så altså den grønne kurve her repræsenterer sådan set kogepunktskurven. Og hvis man i stedet for havde varmet det voldsomt meget op, og fået det helt fyldt ind i en stor ballon, og så begyndt at køle den ned, så ville man også kunne se, at okay, på et tidspunkt, så dannes der den første dråbe ligesom på indersiden af ballonen, og det er der, hvor kondensationen sker, altså det vil sige, det er der, hvor dugpunktet er. Det er på samme måde, som man også kan se en gang imellem, at hvis man har været i bad for eksempel, at der dannes dug på en rode, det er fordi roden er kold, og når så gassen med en masse vand i kommer tæt på roden, så kondenserer den ud, fordi dugpunktet er nået. Hvis man plotter den grønne kurve som funktion af den blå kurve, med sammenhørende værdier på en eller anden given temperatur, så kan man faktisk på den her xy-diagram hedder det. Man kan ikke rigtig se temperaturen nogen steder, man kan se, hvordan det er. Jeg har forsøgt at indikere her, at jamen, altså, den ene ende af figuren, der er det 65 grader, den anden er 100 grader. Det er altså det kogepunkt, man ser for vand her, 100 grader cirka, og tydeligvis er kogepunktet for metanol cirka 65 grader. Og det er altså de 2 ender af figuren, som er repræsenteret i xy-diagrammet.
De her XY-diagrammer, det er meget, meget vigtige konklusion, det er, at de viser altid for den mest flygtige komponent. Det vil sige, i det her tilfælde, fordi det er en vand-metanol-blanding, metanol er mere flygtigt, fordamper nemmere, det har et lavt kogepunkt, som vi lige har set, det har 65 og ikke 100. Så det er den flygtige komponent. Så alle diagrammerne vises altid for den flygtige komponent. Det er ikke sådan, at det er, at vand altid er den tunge komponent. En gang imellem, så bliver vand faktisk også den tunge komponent, eller undskyld, den flygtige komponent, fordi det har man blandet med noget, som er tungere, altså har et højere kogepunkt end vand. Jeg bruger typisk de her sådan, diagrammer til destillationsberegning. Det er også derfor, det er så vigtigt nu, fordi mange de næste gange kommer til at handle om destillation. Her er blandet en simpel figur, som handler om en flaskedestillation. Så man skal forestille sig, at man har en blanding af 40% metanol i vand, og det kunne være, nu står det så godt om 60 grader, jamen det kunne sikkert have været ved 25 grader, kunne være ved 20 grader, kunne have været på en kold dag. Man skal ikke drikke det sprøjt, fordi det er træsprit i virkeligheden, så hold jer for det. Men altså det, der så sker, når man varmer det op, det er, at på et tidspunkt, så begynder det at koge, og der står der så et spørgsmål hernede i bunden her. Hvad bliver sammensætningen af gas og væske, når man har ligesom varmet 40% metanol op til 80 grader? Det kan vi godt bare sige, okay, 40 grader, 40% varmet op, kogepunktet her, nu begynder altså at danse en gasfase. Og den gasfase har i virkeligheden en sammensætning, som man ser herude. Men vi varmer mere og mere, så det bliver voldsomt meget gas. Man skal forestille sig, at den gryde dernede i koger voldsomt. Og så har man kogt en masse af i virkeligheden. Og på et tidspunkt, så har man så fået 80 grader, fordi at sammensætningen er ændret. Så husk, det er hele tiden på kogepunktet. Og den sammensætning, der er i væskefasen på det tidspunkt, er altså så faldet ned til, hvad bliver det, sådan en 25%, kan jeg læse her, ikke? Og gasfasens sammensætning herover, den er cirka, hvad bliver den? 60-62%, når den er stil, ikke? I lidt over 60%. Den linje, der ligesom er venstre siden og højre siden sammen med de her to ligevægtskurver, det er så det, man kalder en bindelinje. Det vil sige, hvis man er et eller andet givet sted på den her røde kurve her, så er det den ligevægt, og den indstiller sig, så er den altså, for eksempel her i det tilfælde ved 80 grader, så vil den væskefasen være ligevægt med gasfasen herovre ved cirka 62%. Her er det også tydeligt at se, hvordan det er, procenterne er på x-aksen og noget. Man kalder det bindelinjer, på engelsk hedder det også tie lines. Oftest, når vi har det her kursus her, så vil vi arbejde med en konstant tryk. Så alle de figurer, vi har set på nu, altså denne her figur og denne her figur, og virkelig også den til venstre her. Altså alle de figurer, det vil vi bruge normalt til destillation, men altså, der er også muligt at lave et PXY-diagram. I stedet for at holde trykket konstant, så holder man i stedet for temperaturen konstant. Det er ikke noget, man ofte anvender ude i procesindustrien, i hvert fald i det her kursus. Der vil man meget mere se på et system, hvor man holder konstant tryk. Men altså, bare for at eksemplificere, at her er det altså 100 grader, og så har man forskellige tryk i de to ender. Det er fordi, ved 100 grader er det jo klart nok, der kan man se, hvordan at vands kogepunkt er en bar. Det tror jeg godt, de fleste af os vidste, at det koger 100 grader, når der er en bar. Det er også klart nok, hvis man stod op på Mount Everest eller et eller andet, og pludselig havde lyst til at tage noget sne og putte op i en gryde og begynde at koge det, fordi trykket er lavere. Man skal forestille, at det kunne være 0,8. Man kan så ikke godt lige se den her figur her, men der vil altså, når man har et lavere tryk, også have et lavere kogepunkt. Og der kan man se, hvordan det ligesom det også er sådan en slags cigarform her, vi får imellem gasfasen og væskefasen. Er det klart nok, fordi det er tryk på y-aksen, så er der væske, når vi er højt oppe, og så når man trykker det sammen, undskyld, når det er, man, når man ikke trykker sammen, men når man ændrer trykket nedad, det vil sige, at man ligesom ekspanderer det, så på et tidspunkt, så vil man danne en første boble, altså kogepunktet, og så mere man så trykket af, mere man så se gas, og til sidst er det kun der gas tilbage, så man på dugpunktet. Godt, så ligevægtsberegninger, der er helt grundlæggende de her
fremgangsmetoder, som står nede i bunden. Man kan være, at man kender tryk og sammensætning i væskefasen, tryk og sammensætning i gasfasen. Og så, fordi vi har med typisk to komponenter at gøre, det kunne være vand, metanol, vand, etanol eller vand, isopropanol, hvad ved jeg, to komponenter, så er der to frihedsgrader. Hvis man vælger, lad os nu sige, det er selvfølgelig tryk og sammensætning i væskefasen, jamen så kan man udregne alt andet. Det vil sige, et meget oftest anvendt beregningsteknik, der man kender temperaturen og trykket af en eller anden blanding, og så vil man gerne regne ud af, hvor meget bliver der så tilbage i væskefasen, og hvor meget kommer der op i gasfasen. Og det går typisk under en betegnelse, der hedder PT-flash, altså en tryktemperaturflashberegning. En tryktemperaturligevægtsberegning. Jeg tror, den hedder flash, fordi man i gamle dage, det gør man sådan set også mange industrielle processer i dag, men altså, der har man anvendt princippet om, at man kunne for eksempel have en væske ved høj temperatur og lidt højere tryk, og så putter man den ind i en stor beholder med henblik på at fordampe et eller andet, og når det kommer ind, så flasher det, kalder man det også i den beholder. Det vil sige, at man forsøger på en eller anden måde at få dampen skudt af, og på den måde får man to strømme ud af sådan en flashbeholder, altså en, hvor der er nogle letflygtige komponenter. Det kunne være, det er noget metal, man gerne vil have ud, og i bunden, der kommer nogle lidt mere tunge komponenter ud. Det kunne være noget, som har meget højt kogepunkt. Man skal lægge mærke til, at hvis man kender tryk og sammensætning i væskefasen, eller tryk og sammensætning i gasfasen, så skal den her løsning blive altså iterativ og ikke helt så nemt som de andre, som er mere eksplosivt, og man får en resultat med det samme. Så er der en boblepunktsberegning. Det vil sige, at vi kender ligesom sammensætningen, vi kender, det kunne være, vi kender trykket her, det px-regning, så skal vi opstille den her simple ligning her. Det er jo Daltons ligning i kombination med Raoults lov. Her vi ser her, det er Raoults lov. Det vi ser her, det er Raoults lov. Partialtrykket er komponent A, og det er partialtrykket er komponent B. Og det skal selvfølgelig være lig med en eller anden kendt værdi. Det kunne være for eksempel 1 bar, og så kan man regne det her ud. At man kender 1 bar, man kender x'erne, typisk det er det, ligesom vi antager, at vi ved noget om. N2N-ligningerne, det er jo dem, der er angivet ved P0-værdien, det vil sige de N-komponenternes damptryk. Jamen, der vil man så vide, hvad A, B og C er i den. Og der er kun en ubekendt, det vil sige, det er en ligning med en ubekendt. Det kan godt være, det er lidt svært, men det bliver så kogepunktet af væsken. Og når man så efterfølgende, så kan man så regne ud, hvad er den sammensætning af gasfasen, man har fået ved det kogepunkt. Man skal huske på, at lige så snart man rammer kogepunktet, så kommer der en lille bitte gasboble af. Og hvis man så selvfølgelig koger videre, så der går mange gasbobler af. Men den første boble der, den har altså en sammensætning Y her, altså en molfraktion af gasfasen, som man så kan udregne ved hjælp af den her ligning her. Det vil sige, når man kender temperaturen, kan man jo putte den ind i en af de her N2N-ligninger her, og så kan man ved det med totaltrykket gange det med molfraktionen i væskefasen, så får man gasfasens sammensætning. Også noget, der hedder dupunkt. Fremgangsmåden er næsten det samme som før. Læg bare mærke til, at ligningen er ligesom vendt lidt på hovedet her. I stedet for, at man havde p er lige med et eller andet, så står der altså 1 over p er lige med noget med y divideret med altså ringkomponentens damptryk, altså p0 i det her tilfælde. Og man finder så temperaturen ved hjælp af Excel-solveren eller en eller anden form for matematisk værktøj, man har lyst til at bruge. Og på samme måde som før, i stedet for, at vi bestemmer, hvad er den første gasfase, vi bestemmer, hvad er den første væskedråbes sammensætning, når den kommer ud. Og det bruger man så den sidste ligning til her. De her A, B og C-konstanter, som vi ser inde i N2N-ligningen, bladrer lige tilbage. Men det kunne fx være over i den fine slide her, altså A, B og C-parametrene her inde i N2N-ligningen med henblik på. Nu har vi lige lavet et eksempel her. Det kunne være udregning af 0-værdien, altså ringkomponent damptryk. Der er sådan en fin tabel, man kan tage udgangspunkt i at lægge mærke til. Trykket kommer ud i kilopascal, og man skal putte temperaturen ind i grader Celsius. Og man kan så også lægge mærke til, at man må kun bruge det her til en minimum og en maksimum værdi. Det er jo klart, at man ikke ser på vand, jamen det er frysepunktet af vand og kogepunktet af vand. Jeg tror nok, de kunne bruges også lidt ud over intervallet, uden at gøre det for store fejl. Men at N2N-ligning igen, altså parametrene, lægge mærke til, at de to slides minder meget med hinanden. Den eneste forskel er bare, at det tabellen fra nogle af de gamle kemiske enhedsoperationers bøger, altså der kommer trykket altså ud, kan man sige, i millimeter kviksølv, der gør det sådan en lille smule sværere.
Godt nok. Der er sørme et eksempel. Lad os da bare tage fat på det med det samme. Der står her, at vi har en blanding altså af benzin og toluen, altså en kradsbørstig blanding, som altså ikke drikke. Det bliver man jo rasende syg af, det er helt sikkert. Men der står i hvert fald, at kogepunktet, hvad er kogepunktet ved en atmosfære? Det vil sige, vi skal nok ud i en beregning af noget med temperaturen. Det minder jo meget om vores med de slides, vi havde før, og så bag så skal man beregne med sammensætningen. Normalt vil jeg jo spørge sådan noget med, jamen, hvad gør vi? Og der er jo så kun en måde, det er at bare løbe skrigen ud og lukke. Ej, selvfølgelig ikke det. Altså, i det her tilfælde, der er helt oplagt, at i udgangspunkt i de slides, der har, der står, hvad er kogepunktet? Så lad os prøve at finde den slide med kogepunktet. Her er den. Det vil sige, det første, vi skal gøre, vi ved, hvad molbryggen X er. Vi ved, hvad trykket er. Det var 1 atmosfære og 40%. Så vi skal ind i den her linje, der står her. Så det er jo bare at gøre det. Og nu har jeg så puttet det på sliden her, fordi vi ikke havde adgang til en tavle i dag. Men der skal man så forestille sig, hvordan at x for benzin kommer ind, og det er jo ret nemt at regne x for toluen ud. Den er bare 1 minus x for benzin, jo, fordi der er kun to komponenter til stede. Prøver vi Raouls lov her, gangene med P0. Og så er der en ligning med en ubekendt, fordi at N2N-ligningerne ser sådan ud, og vi kan slå alle de her konstanter op for A, B og C. Og jo, man kan se, hvordan N2N-ligningen også står hernede i bunden. Der er den T der i grad Celsius, som er den ubekendte. I ligningen med den, så kan man se, at den står her. Der er en ubekendt at løse, for det bliver 95 grader. Og hvis man så efterfølgende vil regne ud, jamen hvad er så renkomponent damtryk, altså står de værdier også ud fra at putte de 95 grader ind i N2N-ligningerne. Hvis man regner gasfasens sammensætning ud, for husk nu, det var faktisk det, vi blev spurgt om. Regn sammensætning af dampen, eller sammensætning af gasfasen. Ja. Men så lad os lige tage fat på sliden igen. Sammensætning af gasfasen, givet ved, og så den her ligning hernede. Det vil sige Y, altså molfraktionen af et eller andet i gasfasen. Så den hopper frem tilbage med slide. Så skal man altså kende renkomponent stramtryk, totaltrykket og X. Og det er klart, når vi kender X, men så skal vi lige regne de her renkomponent stramtryk ud. Og det er så det, vi er i gang med herovre. Der, de står her. Og så er det ind i ligningen med dem. Så har man altså udregnet, hvad er molfraktionen af benzen. Og det er jo klart nok, man behøver faktisk ikke lave den slagende lange beregning her for toluen, for det er jo bare 1 minus den for benzen. Det var et simpelt eksempel. Hvis man viser det her i en figur, kan man jo også gøre det. Og her er en meget fin figur for benzen og toluen ved en atmosfære. Heldigt, at det faktisk er lige det, vi står og kigger på. 40% benzen, og i det her tilfælde, der er benzen jo den flygtige komponent, derfor det, vi viser i figuren. Jamen, kogepunktet er her. Man kan se, at det er 95 grader, og gasfasens sammensætning, den er herude. Den er altså lige lidt over 60%, 62%, og hvad var det, vi regnede ud? Sørme, ja. 62%. Så der er altså en god sammenhæng mellem det. Og det er altså det, man kalder bindelinjen, eller tie-line, som det også er skrevet i figuren her. Man kunne også aflæse dit xy-diagram. Får man ikke så meget information om temperatur, men vi kan i hvert fald sige, okay, hvis vi kender molfraktionen i væskefasen, det vi har på x-aksen her, jamen så kan vi bestemme, hvad molfraktionen i y-aksfasen er. Den er lige væk heroppe af de der 62%. Sådan der. Godt. Og vi skal altså lægge mærke til en ting, at de her sådan T, XY, XY og XY diagrammer, de er altså kun anvendelige, når der er to komponenter til stede. Hvis vi begynder at have flere, så bliver det lidt svært, men det prøver vi ligesom at lade være med at have alt for meget af i kurset her. Jeg har aldrig gået helt fri af det, men det er i hvert fald en ting, man kan huske på, to komponenter ofte. Så er der noget, der hedder flygtighed, og der er også noget, der hedder relativ flygtighed, altså flygtighed K-værdier, relativ flygtighed alfa-værdier. Og det er ikke så vigtigt for gruppregning og undervisning i dag, men det kommer til at være nogle eksempler og nogle ligninger og nogle principper, hvor vi skal kende den her relative flygtighed senere. Det er vigtigt for at kunne designe f.eks. destillationskolonnen. Her kan man altså se, hvordan flygtigheden K er i virkeligheden defineret som Y divideret med X, det vil se heroppe i den første ligning, og den relative flygtighed, det er, at man siger, okay, hvor flygtigt er komponent 1 i forhold til sig selv, og hvor flygtigt er komponent 2 i forhold til sig selv relativt til hinanden. Så den relative flygtighed må sige noget, okay, hvor flygtig er den ene komponent i forhold til den anden. Og hvis man kombinerer de her ligninger her, så kan man i virkeligheden også bestemme molfraktionen
af den ringe, altså den flygtige komponent nummer 1 her, som en funktion af den her relative flygtighed. Og det kan nogle gange være en fordel, at man kan faktisk opstille en ligevægtslinje relativt nemt, som ligner den her ligning her. Når vi arbejder med ikke-identitet, så kommer ligningerne selvfølgelig til at blive en lille smule mere kompliceret. Der kan se ligningen her for gasfasen er antaget stadigvæk ideelt, men væskefasen er nu pludselig taget højde for, at molekylerne ikke interagerer fuldstændig ideelt. Der er puttet en aktivitetskoefficient på her. Og man kan se, at der er givet et eksempel for metanolvand, hvordan er kurven, de skubber sig lidt i den ene retning eller den anden retning. Det er klart nok, når vi har udelukkende Raoults lov, så bliver det sådan en symmetrisk linje der, det er den, vi ser den blå og den grønne, men når det så bliver ikke ideelt, så kommer det til at se lidt anderledes ud. Man kan også se det i XY-diagrammet herovre. Vi arbejder med nogle koncepter, der hedder maximum azeotrop og minimum azeotrop. Man kan se, hvordan maximum azeotrop, den får ligesom en temperaturmaximum. Og det interessante er sådan set, når man har med azeotroper at gøre, det er, at to komponenter bliver lige flygtige. Det vil sige, at man kan ikke man får problem med at separere to ting fra hinanden. Altså nu skal man bare sige, at man vil fjerne, i det her tilfælde var det så acetone og CHCl3, ikke? Altså virkelig en fjollet figur, det må jeg sige, vi må ikke lave dem så grimme, sådan det er altså nogen, vi har arvet fra en tidlig underviser. Men altså, det vil sige, det her punkt her, hvor det er, at vi har en koncentration på ca. 35%, så hvis man koger på den opløsning, så får man altså den samme opløsning af. Det vil sige, at hvis man har en 35% acetone i triklormetan her, så får man aldrig en højere procent end det, fordi at man får den samme procent, som man havde nede i væskefasen. Man kan se, hvordan x er ca. 35%. Og at hvis jeg nu kigger herover x er cirka 35%, og hvis jeg går op, så ser man også, at y er 35%. Det vil sige, lige meget hvad jeg har i væskefasen, så får jeg det samme ud i gasfasen. Det som er reflekteret i den venstre figur, det er jo kogepunkterne, det vil sige, at maksimum azeotropen har altså et maksimum i kogepunkter. Man kan også have et minimum af azeotroper, og her er det så ud fra det andet system, men der kan man se, hvordan at det har en anden opførsel. Modsat af den for maksimum selvfølgelig. Men beskrivelserne og sammenhængen er fuldstændig det samme. Så azeotrop er i virkeligheden de punkter, hvor det er, at man ikke kan separere to ting fra hinanden. De er lige flygtige begge to, lige meget. Og det er altså nogle gange, der folk, der har lidt sådan det, man kalder en brain fart. Altså de har altid på fornemmelsen af, at man kan altid separere to ting, bare ved at koge på dem. Men nej, det kan man altså ikke. Et rigtig godt eksempel er jo, altså den type industri, som folk nyder meget af, det er jo alkoholindustrien. Den har også en azeotrop. Hvis man går ud i en butik og ser, altså det kan man så godt nok ikke gøre herhjemme, men der er noget, der hedder absolut alkohol, ikke? Altså ikke mere mærket absolut, men det vil sige, altså højkoncentreret alkohol, det bliver typisk ikke solgt i 100%, men det bliver solgt i 96% af den stil, og det kan man så spørge sig selv, jamen er det bare fordi, at der er et eller andet myndighedskrav, der siger, at det skal være 96%? Nej, det er det ikke. En simpel forklaring er, at det er en azeotrop, det vil sige, at der er nogen, der har stået ude i industrien, og de har kogt og kogt og kogt på det der, men det er aldrig blevet højere end 96%. Og det er altså fordi, det er der azeotrop, det vil sige, den gasfase, man får af for at koge det op i en højere koncentration, den er altså ikke mere rig på etanol end det, man startede ud med. Og så derfor får man så et problem med at få det højere end 96%. Der er nogle tricks, man kan gøre, dem ser vi på lidt senere. Og her er nogle eksempler på forskellige blandinger, hvordan deres fasediagrammer ser ud. Husk, at det her diagram vises altid for den mest flygtige komponent. Og her er det altså første system, det er altså acetone vand. Der er altså virkelig sådan en høj pukkel her, som går op. Det er meget nemt at adskille acetone og vand, og der er den ser sådan her ud, den her figur her. Så er der system nummer to, det er altså etanolvand. Hvis jeg nu kigger på, hvor nummer to ligger her, nu skal jeg se, om jeg kan få bræt på den rigtige, men den ligger altså her inde og går opad sådan der. Og læg nu mærke til, at der går den faktisk lige under lignende meget lille smule. Men det er det, der forhindrer en i at lave den der separation med 100% etanol. Så er der benzen toluen, og den ligger som nummer 3. Og en ting, man skal lægge mærke til, hvis man kigger herhen, det ligger der, det er lidt svært at se, men den er meget symmetrisk på den her akse her. Ja, diagonalen, den modsatte diagonal. Og det er altså, det er jo ens betydende med, at den er virkelig ideel. Opfører sig fuldstændig næsten som Raoults lov kunne forudse. Så har vi nummer 4, acetone,
og kloroform. Og der ser man igen, der er en azeotrop her ved cirka 35%. Og at den ene, altså man kan se hvordan den er under linjen på et tidspunkt og over linjen på et andet tidspunkt, hvor den flygtighed den har. Vandbutanol, og det var altså interessant. Vandbutanol er nummer 5. Den viser ikke et gram for butanols flygtighed. Det kan man også se, alle nummer 1'erne hernede er faktisk de mest flygtige. Altså dem til venstre her, altså det vil sige acetone, etanol og benzen osv. Så i det her tilfælde er vand faktisk mere flygtigt end butanol. Og en anden sjov ting er, hvis man kigger på nummer 5 her, jamen det ligner måske lidt det, vi har set for etanol og vand, men pludselig bum, når vi kommer herop på, hvad bliver det? 55%. Og så op videre op til måske en 96%. Så bliver linjen helt flad. Og hvad betyder det? Jo, det er fordi, der er et væske-væskesplit, det vil sige, der er så to væsker til stede på samme tid, altså en mere organisk og en mere vandig fase. Og hvis man er i det her område, lad os bare sige, at vi vælger 80%, jamen den kan ikke eksistere, den væske. Så den vil faktisk gøre, at den splitter ud og bliver til sammensætningen herude på det punkt her, og så på det punkt her. Så det er et lidt interessant fænomen. Så er der nummer 6, som er den sidste. Det er svært at se. Den ligger begravet her, den er helt vandret linje. Altså den går fra 0 op til 7, og så bliver den helt vandret, og så går den fra 1, og så op videre helt op i toppen der. Og det betyder altså, der er fuldstændig ublandbarhed imellem de to, eller 99,99% ublandbarhed i hvert fald. Der er måske lige en lille smule vand i benzen, og måske en lille smule benzen i vand, men i praksis, så kan man i hvert fald ikke genkende det på det her diagram. Og det var læringsmålene for i dag. Vi kigger på faseloven, altså den her F er lige med C minus pi plus 2. Vi kigger på de fire forskellige ligninger for Antoine, Raoult og Henrys lov og Daltons lov. Vi var igennem de forskellige slags diagrammer til XY, XY og PXY diagrammer. Vi kigger på kogepunkter og dupunkter. Og vi er også lige forbi sådan en PT-flashberegning. Lige hurtigt. Og vi har kigget på azeotroper her. Og noget med ikke-blandbarhed og bindelinjer. Og flygtighed, som vi kommer nok ikke kommer til at arbejde så meget i dag, men det kommer vi til at have mere med senere, og også relativ flygtighed, hvor vi forbi. Og så har vi prøvet at kigge lidt på noget med, hvordan vi anvender bindelinjer i forhold til diagrammer og teorien bag de der diagrammer der. Mange af de ligninger, vi har kigget på i forhold til k-punkt, du-punkt, kan virkelig bruges til at udregne diagrammerne, som vi har kigget på i dag. Så er der grupperegning, og der er altså 4 grupperegninger i dag. Og en ting, der er vigtigt at gøre, den lille hjælp oppe i toppen, det er, at når man har med en gasfase at gøre, så er molfraktion og volumenfraktion det samme. Husk det nu, ikke? Jeg forestiller mig bare, at man går i gang med de her sådan, opgaver her, de minder meget om det, man kunne også for eksempel være igennem i teknisk termodynamik.